I Ballen på Samsø har man fået en ny strandscene, og her optrådte børnenes ven, McPeck fra Aarhus, med det populære Å-Abe-show. Og det er da dejligt at se, der er kommet så mange aber her i dag på stranden. I er aber, ikke? Nej, ja. I er mennesker. Men alle mennesker stammer fra æberne, så jeg far og mor er æber. Ja. Det er også dem, der råbte jo. Jeg møder tit unge mennesker på 30 år, som går til Å-Abe-koncert med deres børn. Og så er det faktisk dem, der er mest vilde med det, fordi at det vækker alle de minder om deres egen barndom. Ja, fordi i sidste uge, der fyldte jeg nemlig 7,5. Jeg sad inde på min værelse, og kom min mor ind og sagde, lille pikkemand, ja, det kalder de bare, lille pikkemand, i morgen fylder du 7,5, og du må invitere alle dine venner. Jeg gør det, fordi jeg synes, det er sjovt at underholde børn. Det, deres reaktioner er nogle gange så vanvittigt morsomme i forhold til voksnes. Og så gør jeg det for, ja, det er jo, altså, ja, nu har jeg jo spillet Å-Abe-koncerter i 25 år. Startede sammen med Muskelsvindsfonden på ASAS baner i Aarhus. Og det var jo helt vildt. De havde regnet med, at der kom 5.000, men der var, jeg tror, der var 15.000 inden, og så stod der 10.000 udenfor, der ikke kunne komme ind. Det er jo der, hvor jeg for alvor lever. Det er jo, når jeg står på en scene. Men så begyndte jeg lidt sammen med mine egne drenge. Den ene boede i København, og den anden boede ude i Ormslev. Og jeg boede i en byen, og så lavede vi sådan nogle, hvor vi spillede sammen over nettet, kan man sige. Og så lavede vi en masse videoer. Så lavede vi en video op hver dag med en børnesang. Det var ret hyggeligt, men så på et tidspunkt, så stoppede det, og så begyndte jeg at skrive sange, men det var så voksensange. Så jeg er i gang med at skrive en helt bunke sange, som gerne skulle komme ud i 2022.